Jazzens inderste sjæl er uforklarlig og kan kun fattes følelsesmæssigt gennem selve musikken. Det er altså... det er altså sådan, han lægger op til at tale om jazzens indre og ydre væsen. Så siger han så en hel masse om det, om forskellige ting her med ditten og datten og dutten. Og så kommer der så her noget, der faktisk ligger meget på linje med det Lomax-citat, vi her havde. Fordi han siger, i større format har jazzen, som enhver i dag ved, påvirket vor tids verden på en næsten omvæltende måde. Fantastisk er alene den tanke, at hvad først Så skriver han så her. I større format har jazzen, som enhver i dag ved, påvirket vor tids verden på en næsten omvæltende måde. Fantastisk er alene den tanke, at hvad først ubemærket udefra blev til i lokale centre som New Orleans efterhånden er blevet kendt, ja aktivt dyrket af tusindvis af mennesker, især unge, hele verden over under ganske anderledes betingelser. Kan noget af forklaringen ligge i, at jazzens budskab er tolerance, hvad enten Det er netop en af de vidunderlige ting ved jazzen, at den på en vis fælles baggrund efterhånden har skabt forskellige genrer, der kan dække det musikalske behov hos mange, lige fra den enkle natursværmer til den kredsende intellektuelle. Og se, så senere i bogen, så kommer han faktisk ind på det igen, på en lidt anden måde. Det er vist meget langt fremme, tror jeg. Fordi så kommer hele jazzens historie her. Og så efter at have gennemgået alle de store begivenheder i USA, så har han så lige efterfølgende nogle få bemærkninger om den europæiske jazz. Som jo altså selvfølgelig også skal nævnes. Hov, den er vi kommet ud. Det var da mærkeligt. Kom nu for fanden. Tiden render. Nå, jeg klipper jo bare i det. Hvad er det? Og så skriver han nemlig her. Under 2. verdenskrig var jazzen bandlyst, forbudt i de tyskbesatte dele af Europa, hvilket siger en del om dens karakter af en oprørsk, fornyende og fordomsfri musik. Og så vi jo her, hvordan han begyndte bogen, så lad os lige se, hvordan han slutter den. Han slutter af med at sige, lad disse fragmentariske fakta om europæisk jazz slutte med denne betragtning. Vel er jazzen, som vi har set, ikke en europæisk født musik. Ej, det gider vi sgu ikke at se. Det dropper vi. Så det tolerante, det rummelige, godt det der lort. Så altså tolerancen og rummeligheden, som jo altså blandt andet var en torn i øjet på nazismen,
det har han jo altså sagt noget om, den gode Henriksen, ligesom han har sagt noget om. Det kører bare ikke det her. Så tolerancen og rummeligheden, siger han en del om, den gode Henriksen. Og for lige forbifarten nævner det jo, blandt andet var derfor, det var en torn i øjet på nazismen. Hvorfor kan jeg ikke lige nu? Det var en torn i øjet på nazismen. Og hvad så? Og at det også har en forbindelse med jazzens ekspansive tendens. Den kan nå ud til meget forskellige mennesker under meget forskellige livsvilkår. Netop fordi det er det, der er dens væsen. Og så er vi der igen. Og det udmærker sig så også i, at man kan se, hvordan det kan rumme forskellige opfattelser og forskellige livssyn. For det sjove er, at der var jo i den her, hold kæft, hvor det ikke kører. Det var da utroligt. Det var sgu da utroligt. Det afspejler sig jo så også i, at der er plads til forskelligheden og også forskellige opfattelser. Og det er jo egentlig meget sjovt, fordi at der var jo opstået lidt splid her. Den her lykkelige familie, hvor der var plads til alle, der var jo altså lige kommet en kurve på tråden. Og det er jo tydeligt nok, at vores ven Pastor Pip, han tilhører traditionalisternes parti, mens at den gode Henriksen tilhører modernisternes parti. Og man kan også sige, at det allerførste vi får at vide her, det er, at han er ikke musiker. Det var Henriksen. Han var en fremragende pianist, og var derfor, udover som skribent, også som udøvende musiker til stor glæde for dansk jazzliv. Men hvis vi altså lige ser bort fra, om det er tulipaner eller violer, og lige prøver at løfte os op og se på det mere overordnede, så ligger de jo faktisk meget på linje med hinanden. Og derfor så er der altså noget med, at der er en forskellighed, men der er også en enhed. Der er en forståelse, en indsigt. Der er et eller andet, der er gået op for dem begge to, og er gået op for dem på hver deres måde, og nok ikke helt omkring de samme plader, men stadigvæk så er det en beslægtet indsigt. Og der er vi jo så lige præcis tilbage i det der spørgsmål, jeg fik stillet af en med, kunne man ikke forklare, hvad skiflen er på 2x1/4? Svarer, jo, det kan man sagtens. Det er ingen sag. Men det man ikke kan, man kan ikke blive inderligt gjort på 2x1/4. At sådan kunne svare, hvis nogen spørger, hvad er skiflet, at kunne sige, ja, det er en
meget enkel og primitiv musikform med rødder i amerikansk jazz og folkemusik, som var meget populær i 50'ernes England og dermed dannede grundlaget for den britiske invasion. Jamen, det kan vi jo godt. Det kan vi nu, så kan vi stoppe her. Slut! Vi kunne have været sluttet for 20 afsnit siden. Der kunne vi også gøre det. Men hvad er det så, vi skal? Lad mig bruge et billede. Altså, jeg kan huske, jeg havde engang en religionslærer, der sagde, at hvis man kunne historien om den barmhjertige samaritan, så kunne man ikke dumpe i kristendom. På nøjagtig samme måde, så kan man sige, at kan man huske de fire linjer? Og der lød en skøn musik. Der, hvor fætter Mikkel gik, og så spillede han på en gammel spand, for han var en spillemand. Altså, kan man huske de fire linjer, så kan man ikke dumpe i skiflet. Så det er ikke et spørgsmål om en eksamenspind som det her. Det er et spørgsmål om en inderliggørelse og en forståelse. Hvad er det? Nå. Det kommer an på, hvor meget jeg kan klippe det ned til. Om jeg kan klippe det ned til at fylde under et kvarter det her. Det kan jeg måske godt. Jeg skal bare tænke over, er der noget andet, jeg virkelig skal have med i det her. Skal jeg ellers have med i det? Jeg tror, vi klipper det ned nu. Og så ser vi, hvor meget det fylder, når vi har klippet det helt skarpt ned. Hvis det så er sådan, at der er nogle minutter tilbage, så kan vi eventuelt komme ind på noget mere. Nå jo. Den skal lige med. Og så, hvis vi forestiller os den her situation, hvor nogen havde mødt os. Ja, så kan det godt være, at der så var nogen, der ikke kendte deres besøgelsestid, der så bagefter i stedet for ville sige, oh, he was so skiffle. Men det har vi jo også talt om. Den der med farisæerne der med, se, han spiser og drikker med toller og sønder. Ikke? Så det er også noget, vi har været rundt om. Og se, det er så her, vi står. Ja, hej og velkommen til et nyt afsnit. Vores bog her, den får lige lov at ligge et afsnit eller to. Og det gør den, fordi at jeg har fået en meget tankevækkende e-mail, hvor der, ja, det der egentlig stod var, at du kommer til at skære det der med skifle ud i pap for mig. Klip der. Og så ind igen. Og se. Nej. Og se, det fremstod egentlig som en mere berettiget indvending end den der med, kan man ikke sige det på to gange i kvarter. Det var dog utroligt. En gang til. Og det fremstod egentlig som en mere berettiget indvending end den der med, kan man ikke sige det på to gange i kvarter. Den kom meget til at virke sådan som, kan jeg lige få? Ej, det var dog utroligt! Og det virkede egentlig som en mere fair indvending
end den der med to gange kvarter, fordi den første, den kom til at virke meget sådan, kan jeg lige få facelisten til eksamensopgaverne, hvor det her ligesom mere virkede som, jamen okay med vilde spring ud i de frie associationer, men hvad er det egentlig, du associerer over? Og det er jo klart, det kan jo være vigtigt nok, og det kan da godt være, at jeg ikke har fået gjort det tydeligt nok, og at det ligesom er blevet, at jeg har sprunget ud i bare meditationerne der, uden at egentlig gøre tydeligt, hvad det egentlig er, jeg mediterer over. Så det synes jeg da, vi lige skal have slået ordentligt fast. Og hvis der har siddet nogen under alle de mange foregående afsnit og tænkt, jamen hvad fanden er det egentlig, han taler om? Jamen det vil jeg da godt beklage, hvis der er nogen, der har haft det sådan. Og det må vi jo så prøve at råde bod på nu. På samme måde, som vi sådan omkring afsnit 27-28 stykker og så et par afsnit frem, lige havde en lille teoritime, hvor vi slog nogle helt grundlæggende ting fast, ligesom sagde, okay, vi skal ikke sidde og diskutere hverken djævlemøller eller seriale principper, men vi kan godt lige tage en hyggesnak om grundklodserne. Så kan det også godt være, at vi i forbindelse med selve begrebet skiftet, lige skulle tage en hyggesnak om grundklodserne. Og se, nu er det faktisk så heldigt, at det faktisk lykkedes mig at skrive et rimelig godt svar tilbage på den mail. Det har jeg så bearbejdet en smule, sådan pillet diverse personlige hilsner ud og så videre. Så i en lettere bearbejdet form, så vil jeg simpelthen bruge det. Så får vi simpelthen slået det på plads. Så på samme måde som efter vores lille teoritime der, at der er det jo altså blevet sådan, at hvis jeg siger en bluesrundgang, så ved alle helt præcist, hvad det er, jeg taler om. Jamen på samme måde, så efter det her, så skulle alle ligesom være der, hvor at næste gang vi tager et spring ud i de frie associationers svømmebassin, så er vi alle sammen helt enige om, hvad det er for en vippe, vi springer ud fra. Så lad os se på vippe, vi springer ud fra. Så lad os få nogle grundbegreber slået på plads. Det var sgu okay. Ja, det var. Den kan godt klippes ned, så den bliver god. Det her, det er så lige et lille kladdehæfte mere med nogle idéer, jeg godt vil have ind på et eller andet tidspunkt i nogle afsnit og sige noget om det. Den der historie der, om de tre, der skulle skrive om kamelen, vil jeg godt bruge i en eller anden sammenhæng. Og så altså fortælle, at der var en, ja, sådan skal jeg jo ikke sige det, men det er så godt, jeg kan bruge det her til at øve mig. Der var en fransk mand, en englænder og en tysker, som skulle skrive om kamelen. Franskmanden, han gjorde det, at han gik en tur i zoologisk have. Han snakkede lidt med dyrepasseren, og han fik lov at prøve at fodre kamelen, og så gik han hjem, og så skrev han en fifi og humoristisk aviskronik.
englænderen, han tog ud på en rejse. Han skulle ned og se kamelen i sine naturlige omgivelser og studerede den nogle år, og så kom han hjem der med en bunke notesblokke, som var fulde af en hel masse fakta, men som måske stod lidt rodet og lidt hulter til bulter, og der var ikke rigtig konkluderet så meget på det. Tyskeren, han var jo dybt farvet over både franskmandens mangel, eller fuck. Tyskeren, han var jo så dybt farvet over både franskmandens overfladiskhed og englænderens mangel på klare konklusioner, så han lukkede sig inde i sit studerkammer og skrev et 10-binds værk om kamelens idé. Og se, nu er det jo sjovt, fordi at... Fuck, nå, det er godt, det kun er en klæde, det her. Det er en slags øvelse, og så kan jeg se alt det, jeg skal gøre anderledes, men nu prøver jeg bare. Se, det er jo meget sjovt. De her tre forfattere, de er jo alle tre englændere. Og man kan jo faktisk godt genkende lidt englænderen fra den her historie. Ikke at de tager ud på en rejse, fordi de er jo sådan set, når vi taler skiftet, så er de så at sige allerede i kamelens naturlige omgivelser. I og med, det var et engelsk fænomen. Så de er... Og de er ude i et historisk ærne, så at foretage rejsen, det er nærmere at sidde og kigge på diverse kildemateriale. Åh, den er svær. Men det sjove er, at på hver deres måde og med de forskelle, der er hos dem, så har de egentlig alle tre lidt en tendens til, at de fortæller en hel masse, som måske ikke er... Fuck! Jamen, det er fordi, jeg sidder og tænker på, om det her skal kunne bruges, og det skal det jo ikke kunne. Så lad være at tænke på det, bare fortæl. Altså, det er en klade, det her, det skal ikke kunne bruges. Det er jo meget sjovt, de her tre forfattere, de har jo alle tre noget af det der med ligesom bare at fortælle en hel masse, som der er ikke så klare konklusioner på. Altså, man kan godt lidt sidde og sige, jamen okay, hvor er kamelens idé? Og den kan måske være lidt svær at finde i alle tre bøger, at det bliver lidt en hel masse med, hvad er det her for et fænomen, og der er det og det og det og det og det, man kan sige, og det bliver måske lidt nogle gange, der kan være noget nogle gange lidt med den her rode notesblok, hvor at det kan virke lidt tilfældigt, hvilken rækkefølge man får oplysningerne i, og så videre. Brian Bird, han er nok den af dem, der er nærmest på at på en eller anden måde komme ned og tale om kamelens idé. Og igen, jamen, han er teolog, og det kan jo næsten ikke undgå at give et, ja, nær sagt, lidt germansk prægning der, hvor der kommer altså lidt mere en antydning af kamelens idé ind over der, end der gør de to andre. Men man kan jo godt mærke, at de alle tre er englændere. Altså, hvis vi bruger de her nationale temperamenter igen, som vi har i den her kamelhistorie, så hvis en franskmand skulle have skrevet sådan noget, jamen det ville sandsynligvis være blevet et eller andet, der sådan var meget legende og elegant og fiffigt og sådan noget, hvor at det kan godt være, at franskmænd selv ville synes, at det var vældig sjovt og vældig flot og godt, men at vi her og oppe mod nord, der jo altså har Tyskland som naboland, og jo på mange måder er præget af ligesom de der germanske islet, at de fleste danskere ville jo nok synes, det bare var pisse irriterende.
Og så den her tysker med kamelens idé, jamen altså, han ville nok være endnu mere skødesløs over for det faktuelle, end man i nogen grad kan sige, Bird er. Ikke? Eller, det er jo også, at han ikke er så kritisk over for sit kildemateriale. At han ikke altid lige husker at spørge, hov, er det her videnskabeligt dokumenteret, eller er det bare en god historie? Men det ville den her tysker jo nok være endnu mere ligeglad med. Netop fordi han ønskede at finde kamelens idé. Ja, og mere vil jeg ikke at sige om det. Altså, nu har jeg i hvert fald en klæde. Nu kan jeg øve mig på at få det sagt så skarpt og præcis som muligt. Nu ved jeg, hvad det er, jeg vil sige i hvert fald. Og så kan jeg øve mig i at sige det skarpt og præcist. Om instrumenterne. Se, det er sjovt, når vi taler om det her skifleinstrumentarium i forhold til afrikanske rødder, det er, at der kan være nogle ting, der ligner. Det er klart, et vaskebræt, jamen ordet siger det, det er oprindeligt lavet til et helt andet formål. Det er lavet til at skrubbe tøj på. Og før man havde vaskebrætter, der stod man nede ved en flod og gned tøjet mod en sten. Så vaskebrættet er en tidlig lavteknologisk forløber for vaskemaskinen. Så langt, så godt. Men så er der altså nogen, der har taget det til sig og sagt, hov, vi kan bruge det til noget andet. Kan den idé være inspireret af noget, kan man så spørge. Og der er det sjovt, der er der faktisk nogle ting, der kan ligne. For eksempel, der var faktisk nogle afrikanske stammer, som brugte det, at de brugte ribbenene fra dyr, de havde jagtet og fanget, og brugte det som en slags rytmeinstrument, hvor de så tog et eller andet og knæk ned imod de her ribbensknogler. Og der er jo en helt i øjenfaldende lighed med vaskebrættet der. Og det kan man så sidde og fundere over, om kunne det være inspireret af det? Et pudsigt og tankevækkende spørgsmål. Den fik jeg sgu da vist rimelig klar i første hug, altså. Hvad er der så ellers, jeg skal ind på, eller gerne vil ind på i hvert fald, på en eller anden måde? Hvad nu det? Ej, nå, vi er lige nødt til at stoppe. Ej, for fanden da.